Jimmy. Pilot, be advised, we've got hostile Der contacts. var du kraftedeme, mand. Det var fandme på tide, mand. Nå, min ven. Hvad så? No time, no see. Så gik det meget godt, hva'? Ja, gå ind i din kabine igen. Du skal ind og sove. Godnat! Så på displayet. Sådan der. Så er der en tøjskab lige her. Du kan tage på. Super. Wow, what the hell? What the wow, det er det mest bizarre. Så begynder han at gå bagud. Det var sgu alt for overvendt, det tøj der. Kom, følg efter mig. Så tager vi kraftedeme afsted her. Vi skal ned her. Ja. Come on! Welcome to the chopper! Jeg spawner bare mine freelancer. Jeg hopper bare. Ja. Den skiller det ud. Vi skal hæve B09. Sir, yes, sir! Er du med? Ja, jeg er lige bagved dig. Med? Ja. Jeg kan mig, jeg kan slå dig med ryggivips! Nej, han skulle have the baby. Der er vores lille babies. Skal vi tage porten, eller skal vi bare tage døren op? Døren op, hvad det tror jeg. Okay. Det er fandme fancy, det der. That ass! Du lukker bare døren, når der er. Ja. Nej! Hvordan lukker jeg tager stigen op her? Det der display, der er lige over for døren, den trykker du på. Det gjorde jeg også. Ja, jeg kommer nu. Det kan også godt være det, fordi det ikke er dit skib, måske. For fanden. Hvilken dør? Den dør der her. Der. Derud. Ja, jeg kan... Du bokker. Sådan der. Yes. Yes. We are ready to go. Yes. Let's go. Systems on. Så tryk... Så kan du trykke set. Set. Hvad skal jeg så? Eller... Nej, det kan vi ikke endnu. Vi letter. Yes. Let's go, motherfucker. Oh. Landing gear up. Landing gear up. Inventory full. Prøv at se ham der derovre. Ja. Rumæneren der. Jeg kan slet ikke flyve. This is fucking awesome. Er du klar, Dennis? Ja, yes, let's do it. Kom så. Let's do it. Yes. Whoa! Tessa to random ship. Come in, random ship. Come in, random ship. Hi, welcome to the neighborhood. Second class junior cartographer Tessa Bannister reporting in. I'm the eyes behind all the ICC scan probes in the area. What these little guys see, I see. Which, yes, means I can totally see you. Right now. Anyway, there was actually a reason to why I conned. I'm sort of not allowed to leave my post. Scanning it all. So, I was hoping you might be able to help me with something. If you have a second, could you check out these coordinates? Scans are saying something's there, but can't ID it. New object, unfounded signal.
Hvor har vi... Har du modtaget noget, Dennis? Over hos dig? Hvordan skal jeg kunne se det? Hvad var det for noget? Hvad var det? Ikke noget. Hvis det er, at du trykker F3, Dennis, så kommer du ind på din hologram. Og så trykker du på F5, F6, F7, F8. Kommer ikke noget frem? Okay. What the fuck is happening? Whoa, holy crap! Prøv at høre lydene. Det lyder for sygt jo. Hvorfor fanden blev den stadigvæk ved med at skyde? Stop med at skyde! Det gør den ikke hos mig. Ah. Ah. Retter vi lige op her. Sådan. Farvel, rumstation. Den lyder med syg en eller anden bibel, som om jeg kan klikke på noget her. Left, right. Hvad kan jeg som anpilot her? Hvad gjorde de der? Tessa here. Welcome back to the probe. If you have a second, could you check out these coordinates? Scans are saying something's there, but can't ID it. Ja, lad os do it, Jimmy. Vi skal hen og tjekke de koordinater. Ja, hvor er de koordinaterne henne? Hvor... Det ved jeg ikke. Jesus Christ. Åh Gud, hvad er det du har rodet os ud i, Jimmy? Hvad har du rodet os ud i? Åh. Hvad så? Den lyd, der kommer, når det flyver forbi. Nej! Whoa, a repeat visit. I should probably be less impressed by that, shouldn't I? If you have a second, could you check out these coordinates? Ja, hvad for nogle koordinater? But can't ID it. Vent lidt, jeg skal lige klikke. Prøv lige at finde ud af noget her. Hold nu kæft, det ser kompliceret ud. Og der er endda et forstørrelsesglas.
flight. What? Shield charging. Shield charging. Shield charge complete. Shield charging. Det fatter jeg jo ikke noget af det der. Shield charge complete. Shield charging. Wow! Holy crap, man! Oh my god! Det fatter jeg bare hat og briller i det der. De der koordinater Don't der. wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep. Cause I miss... Det var bare en drøm, Dennis. Bare rolig. Godt, jeg ikke bliver kylet ned i sengen, mand. Ligesom et vis andet spil. Kæft, det er en dårlig drøm. Jeg må ikke komme ud for, at der er gået 20 sekunder. 20? What? Jeg må ikke komme ud før der er gået 20 sekunder. Fuck sake. Jeg har været så warty. Jeg vil gerne ud! Lad mig nu ud! Dennis! Jeg vil ud! Dennis! Jeg vil gerne... Hvad er du? Hej! Goddag! Fik du også bare det der mareridt? Jo, det var bare en drøm. Det er simpelthen tyv. Alle de skiver. It was just a dream. Du bliver nødt til at spawne din. Fordi jeg skal vente i 3 minutter. Hvad hedder den? Follow me, my friend. Jeg skal bare lige have en rumdragt på her. Ready? Yes. Oh. Det var bedre. Er det den, der holder der? Yep. Er det vores lille baby? Nej, det er min lille Ja, baby. ja, din. Din baby, den forsvandt i drømmeombord. Åbn her. Du kan bare komme herover bagved. Nå, okay, du tager det over. Wow, jeg rører altså lige ned igen. Landing successful. Request to land approved.
ready to go? Yep. Landing gear up. Så lige passe på ham der. Øj, så går jeg lige over ham. Where to? Prøv at trykke B. Så kommer der noget frem på skærmen. Okay. Ja. Og hvad så? Er der noget et eller andet? Mission fail public enemy. Nå. Jamen, nu kan jeg ikke huske, hvad fanden der er. Men bare tag et eller andet, og så tryk F. Så tager vi en tur. Kigger lidt rundt. Obstructed. Prøv at tage nogle af dem herovre. Ja. Are you ready? Yes, always ready. Get ready to rumble! Yeah! Så var planet! Kæft, man, der var lige ved at skide i bukserne, mand! Du skifter gear ved at trykke V, så den første du trykker, det er 170 km/t. Og når du trykker igen, så er det 505. Ja, jeg kan godt se, at du flyver. Ja, vi flyver 500 deromkring. Look at all these asteroids. Yes. It's so goddamn beautiful. Måske kan du lande på planeten. Nej, det gør jeg fandme ikke. Det kan jeg ikke. Det ved jeg, for det så jeg i går. Jeg dør, mand. Vi kan prøve at lande på en asteroide. Det kan vi nok ikke. Vi kan. Vi finder en asteroide. Don't you worry about a thing. Nå. Kan du have det godt, Dennis? Hvad laver du? Jeg rejser mig bare. Hvordan kan jeg se, hvor hurtigt jeg flyver? Wow, hvad? Nå, sådan der. Aha. Okay. Nøj. Okay. Wow. Så der er altså en kanon. Hvad fanden laver du i kanonen, Jimmy? Wow, hvor er det sygt, mand. Så bliver man lige kørt ned af en stol der. Hvor er det sygt, det her. Jeg lander på en asteroide, bare som du er klar over. Er vi landet? Hvordan fanden kom jeg ud af det her? Du holder altså ikke stille her. Sådan. Hvordan kommer jeg ud af det her? Jeg sidder. Du trykker Alt F og holder den nede lidt.
Landing successful. Wow, hvad så, Dennis? Hvad så? Ud og åbne bagsmækken her. Skal jeg ikke gå for stærkt? That is fucking amazing. Wow, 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 wow. Wow, Dennis! Hvad så, Dennis? Prøv at se planeten ude af horisonten. Silence. Nu skal jeg lige passe på skibet. Det kunne være fedt, hvis det var... Jeg kommer lige ind og tjekker... Wow, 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 wow. Jeg lukker for dig. Wow, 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 wow. Jeg er lige skubbet tilbage her. Er du inde? Nej. Hvorfor Bare gå fremad. Kom der. Luk lige. Hvordan kommer jeg så op? Her? Hvor det er amazing. Ja, vi ses. Nå, jeg prøver at se, om vi kan få os et andet sted. Mens der du sidder deroppe, Dennis. Hvad er museknappen? Er du klar? Flyver du ordentligt? Nu kan jeg sgu. Let's go. Yes. Yes! Whoa! Holy crap! Woo! Det var lige så helt tårnen til at fløj bagud. Hvad skete der deroppe? Pirat! Pirat! Jeg sætter farten op. Skyd dem! Skyd dem! Jeg skyder! Hostiles! Whoa, holy crap, man! Come on! Come on! See you fuckers! Der er langt, men Nice to see a civilian base around. If you have a second, could you check out these coordinates? Ja, det kunne vi, hvis vi vidste, hvor det var. But can't idea it. bitch! Jeg kommer lige ned, Jimmy. Ja. Jeg stopper lige farten op her, for vi skal så finde ud af, hvor de der koordinater de er henne.
Og ja. Her kaptajn! Goddag! Hvor er koordinaterne? Prøv en gang at sætte dig om bag ved mig en gang. Jeg ved ikke, om der er noget der. Jeg forstår ikke. Weapons 33, Shield 33, Frost 33. Hvordan bytter jeg med det her? Nå, okay. Shield. Der er ikke noget deroppe. Så er det godt være, at vi skal ind under her. Hvordan? Jeg kan ændre ting her. Power. Ja, kaptajn, jeg har muligvis fundet løsningen på vores problemer. Hvis jeg kunne komme ud af min stol. Fuck op, gider du godt at være? Skal der få lyd? Hvad finder du ud af? Her sidepilot. Nej. Nothing to see. Jeg skal lige ryge en gang, så prøver jeg lige at tjekke op på noget en gang. Der er vel ikke noget ind under F1, vel? Det var der, han så videoen. Ham der dyben der. Lige ret ned her. Andre. We don't know, altså. The coordination. Never forget the deadline. MG journal. At home or out in space. MG schedule. Det er ikke godt at vide nu. Jeg er pænt. Jeg er død. Døde du? You spin mig. Døde du seriøst? Ja. Oh, Ja, jeg gjorde. Og du kan selvfølgelig ikke spawne i flyet, vel? Så må jeg hente dig. Jeg gik ud af stolen, og så døde jeg, fordi det var, du slår i fremad.
bliver straffet igen. Men du kan altid komme og hente mig. Jamen det kan jeg jo. Jeg håber virkelig ikke, der er copyright på det lort der. Nej, det er det ikke. Det er jo spillets lyd.